Jeg hedder Finn, og jeg er turleder i Topaz. Jeg er netop hjemkommet fra Matterhorn Monte Rosa-turen. En højrutetur for de seje. Turen har givet mig lyst til at fortælle dig, hvad der skal bruges af udstyr. Da det er en tur med mange højdemeter, gælder det om at begrænse sin vægt. Jeg starter herovre. Jeg har 4 merino-uldtrøjer, en kortærmet, 3 langærmet. Den ene, den rejser jeg i. Jeg har 2 par zip-off-bukser, et par vandre i og et par til aftenbrug. Det ene par rejser jeg også i. 4 par underbukser og 3 par strømper. Det er selvfølgelig også noget af til at rejse i. Så har jeg en lidt windbreaker-agtig jakke, som jeg bruger om aftenen, men også rejser i. Og så har jeg en fleece, og her har jeg en skaljak, jeg lige har pakket ind i hætten. Til turen skal man også bruge regnudstyr. Jeg har en regnfrakke, et par regnbukser og en poncho. Rigtig fint pakket sammen. Vi kommer højt op. Det højeste det er omkring 3300 meter op i sneen. Så derfor kan hue og handsker være nødvendige. Jeg har faktisk 3 buff med. Det er måske lidt frås, men de fylder ingenting. Og de har mange anvendelsesmuligheder. Så har jeg et par klipklapper med. Det er ikke nødvendigt, for rundt omkring på refugierne, der er der også Crocs eller andre former for hjemmesko. Så det er lidt frås, jeg har dem med, men jeg kan godt lide at have tæerne bare i frokostpausen. Der er et håndklæde, hurtigtørrende, ekstra briller og solbriller. Så har jeg et par drybags til at pakke mit udstyr i nede i min rygsæk. Den her er specielt god, fordi den rummer meget, men jeg kan også bruge den som håndbagage, når jeg flyver, og så bagefter kan jeg pakke mit tøj ned i. Så har jeg min sovelægenpose. Her har jeg en pose, hvor jeg har penge, mobiltelefon, pas og nu også mine hovedtelefoner i. Det er også en vandtæt pose, så hvis det skulle være rigtig dårligt vejr, så bliver de ikke våde. Kommer vi over i sundhedsafdelingen. Toiletsager, Compete og noget sportstape. Her har jeg en energibar og en enkelt gel. Jeg bærer ikke mere med, fordi man kan købe chokolade undervejs på refugierne, så der er ingen grund til at bære det hele vejen rundt. En pandelampe til om natten på refugierne, noget alkogel til vask hænder, lidt toiletpapir, hvis man skal afsted ude i vildmarken, og plastikpose til at gemme efter papiret i, lidt til at skrive på og en lommekniv. Jeg bruger ikke camelbacks, jeg bruger flasker, og jeg er vældig godt tilfreds med sådan nogle halvliters flasker. Kamera selvfølgelig, pas og penge, mobiltelefon, oplader og selvfølgelig mine støvler, som jeg også rejser i. Mod solen, læbepomade, solcreme. Jeg har frosset og taget 2 forskellige styrker med. Og så endelig mine vandrestave, hvor jeg har sådan en trans med, og det er nødvendigt, når man går oppe i bjergene, fordi vi går igennem sne også. Så de her transe er nødvendige at have med. På den her tur anbefaler jeg på det kraftigste at have stave med. Alt i alt så vejer det her med rygsæk. Med rygsæk vejer det her en 8 kilo. Til det vil jeg anbefale en 40 liters rygsæk. Det vil være passende. God fornøjelse derude.